Albanien får scoret et ret hurtigt mål. Hvad siger du til dem i pausen også? Men jeg siger bare, at vi skulle være kloge, fordi jeg kunne godt mærke, at vi kunne godt, og vi havde kamp i vores hænderne. Men der skal også noget omtanke omkring, hvordan vi spiller i forhold til vores træning. Og det gjorde vi også, og det lykkedes til sidst. Det var super fint. Jeg synes egentlig, vi kommer fint i gang. Og vi dominerer også, har bolden stort set hele tiden. Og så får de et eller andet kludermål, og vi kommer bagud 1-0. Og så i pausen jo, ja, jeg ved ikke, hvad der sker der, men vi kommer i hvert fald ud og er fuldstændig på. Og ja, får vi et hurtigt mål der, og så allerede efter 5 minutter får vi scoret de første 2 mål. Og skøn halvleg, vi spiller der, og en dejlig sejr. Albanien ligger jo faktisk i første seedningslag, hvor vi selv ligger i 4. Hvordan er det at slå en modstander, og hvor vigtigt er det for selvtilliden? Det er super vigtigt at starte, og især mod Albanien, som du siger, som ligger højere rangeret end os. Men det er en lang sejt række, det her. Dreng har virkelig gjort det godt, og kæmpe tillykke til os alle sammen. I har en kamp igen i morgen, men hvor meget tænker du på den lige nu? Jo, man tænker lidt på den, ikke? Men lige nu er vi super glade og super stolte af os selv. Hele holdet leverer en fantastisk præstation i dag. Så det har været helt perfekt. Så kan vi hygge os i aften, og så skal vi ellers se frem allerede i morgen tidlig, når vi vågner.